Hej alle sammen. I dag dykker vi ned i noget, der påvirker enhver virksomhed og forbruger, uanset om du køber, sælger eller producerer varer. Vi taler om moms, merværdiafgift. Hvad er det, hvorfor betaler vi det, og hvordan påvirker det både din virksomhed og dine daglige indkøb? Lad os bryde det ned. Moms er en skat, der tilføjes i hver fase af et produkts livscyklus, fra produktion til salgsstedet. Uanset om du er producent, forhandler eller kunde, spiller moms en rolle i produktets endelige pris. Sådan fungerer det. Forestil dig, at du er producent. Du køber råvarer for at skabe dit produkt. På det tidspunkt betaler du moms på disse materialer. Lad os sige, at du har betalt $100 for materialer, og momssatsen er 20%. Du vil betale i alt $120, hvoraf $20 er moms. Når du sælger det færdige produkt til en forhandler, opkræver du moms af salgsprisen. Antag, at du sælger produktet for $200. Du lægger 20% moms oveni, så forhandleren betaler dig $240. Du har indsamlet $40 i moms, men husk, at du allerede har betalt $20 i moms, da du købte materialerne. Du kan trække de $20, du har betalt, fra de $40, du har indsamlet, hvilket betyder, at du betaler $20 til staten. Forhandleren sælger det derefter videre til kunden, og der lægges igen moms på. Hvis forhandleren sælger produktet for $300, lægger han 20% moms på, så den samlede pris bliver $360. Han har indsamlet $60 i moms, men kan trække de $40 fra, som han betalte dig, producenten. Så han betaler $20 til staten. Hver virksomhed kan normalt få refunderet den moms, de har betalt, hvilket betyder, at den endelige moms hovedsageligt betales af slutforbrugeren. Lad os nu tale om salg til udlandet. Hvis du sælger produkter til et andet land, fungerer moms anderledes. Når du eksporterer varer til et land uden for dit eget, opkræver du normalt ikke moms på disse salg. Det er fordi produktet forbruges i et andet land, og momsen vil blive opkrævet af destinationslandet, når produktet sælges der. For eksempel, hvis du er i den europæiske union og sælger varer til en kunde i USA, lægger du ikke moms på din faktura. Men hvis du sælger til et andet EU-land, kan du opkræve moms afhængigt af, om køberen er en virksomhed eller en privatperson. Hvis din kunde er en virksomhed i et andet EU-land og giver dig et gyldigt momsnummer, kan du sælge varerne med 0 moms. Køberen vil derefter afregne moms i deres eget land. Men hvis din kunde er en privatperson, skal du normalt opkræve moms til din lokale sats. Det betyder, at hvis du sælger fra Tyskland for eksempel, og din kunde er i Frankrig, vil du opkræve den tyske momssats på dette salg. Det er fordi produktet anses for at blive forbrugt i dit oprindelsesland, og derfor gælder den lokale moms. Der er dog en vigtig undtagelse fra denne regel. Hvis dine salg til privatpersoner i et andet EU-land overstiger en bestemt grænse, som kan variere fra land til land, kan du blive nødt til at registrere dig for moms i det land og opkræve deres lokale momssats i stedet. Dette kan tilføje kompleksitet til din virksomhed, da du skal holde styr på flere momsregistreringer og satser. Men på den positive side betyder det også, at den moms, du opkræver, passer bedre til dine kunders lokale skatteforventninger. For virksomheder betyder det, at du skal holde styr på ikke kun indenlandske salg, men også internationale. Du skal vide, hvornår du skal opkræve moms, hvornår du kan nulstille dine salg, og hvordan du afregner moms i dine regnskaber. Det er afgørende at holde styr på disse regler for at undgå bøder og sikre, at din virksomhed kører problemfrit. Og for forbrugerne. Du er den, der i sidste ende betaler momsen. Den er inkluderet i prisen på næsten alt, hvad du køber, fra dagligvarer til gadgets. Men der er en hage. Momssatsen kan variere afhængigt af, hvad du køber og hvor du køber det. I nogle lande kan essentielle varer som mad og børnetøj have en nedsat momssats eller endda være momsfrie. Men for de fleste varer og tjenester er moms en betydelig del af prisen. Hvorfor har vi moms? Det er en måde for regeringer at indsamle indtægter uden direkte at beskatte indkomst. Det er en bredt baseret skat, der sikrer, at alle bidrager, og det er en af de mest almindelige skatter i verden. Regeringer er afhængige af moms, fordi den er relativt effektiv at indsamle og giver en stabil indtægtsstrøm. Så uanset om du driver en virksomhed eller bare handler ind, kan forståelsen af moms hjælpe dig med at styre omkostningerne og træffe bedre økonomiske beslutninger.
Og for iværksættere er det afgørende at holde styr på dine momsforpligtelser for at holde din virksomhed i overensstemmelse med reglerne og undgå uventede overraskelser. Det var en kort oversigt over moms. Hvis du fandt det nyttigt, så glem ikke at like, dele og abonnere for flere forretningstips og indsigter. Vi ses næste gang.